Simon Balede på cykel. Er du uskat, Simon? Fuck, det gjorde jeg. Er du uskat? Ja. Godt. Prøv lige. Det er lortefod. Kig, Simon. Kom ind, Simon. ind imellem der. Kig. Simon, kig. Okay, det kunne godt have gået værre, det der. Ja. Godt, du er uskat. Skal vi lave en Mikkel hen og tage bukserne af, så Op bare og sidde stå med dig. til os albue. Ja, den bliver meget. Ja. Skate or die. Ja, fuck. Jeg dør jo af ikke at skate. Homo-lort. Er du død?